Hej. Vi har valgt at arbejde med opbyggelse af muskelmasse og styrke på overkroppen, fordi at vi sådan gerne vil tage udgangspunkt i, at vi gerne vil have en flot sommerkrop. Så det inkluderer jo både, at vi gerne vil have masser af muskelmasse, og vi vil også gerne have en lav fedtprocent, så vores abs bliver tydeligere, og vores bryst bliver tydeligere og sådan noget. Så vi har valgt at fokusere på biceps, triceps, bryst og rygmusklerne. Vi vil træne et 60-program, som ser sådan her ud. Den første dag skal vi træne bryst, triceps og forskulder. Den anden dag træner vi ryg, biceps, bagskulder og abs. Og den tredje dag træner vi ben, men benene kommer vi ikke til at fokusere på, men vi vil bare lige nævne det, fordi at det har deres egen dag. Selvom vi ikke fortæller så meget om det. Den måde, hvorpå vi vil køre øvelserne, det er, at de forskellige øvelser, de skal have cirka 3-4 sæt med cirka 12 gentagelser, eller at mellem 6-12 gentagelser, lidt afhængig af hvilken øvelse det er, vi taler om. Hvor vi så vil holde 60 sekunders pause imellem de forskellige sæt. Vægten, den skal altså være, så man minimum kan køre 6 eller 8 gentagelser, og maksimum kan køre de her 12 gentagelser, ellers så er den for let. Og så i og med, at det her træningsprogram, det ligesom er lavet til, at vi skal stige muskelmasse, så skal vi ligesom anvende nogle lidt større belastninger, og lidt færre gentagelser, end for eksempel ved udholdenhedstræning. Og belastningen, den skal være sådan cirka på 60-80% af 1 RM i sæt af de her 6-12 gentagelser. Ja, og så inden vi går i gang med vores styrketræningsprogram, så vil vi gerne opvarme. Og det gør vi ved at cykle i 5-6 minutter. Hvorefter at hver øvelse, som vi laver, der laver man sådan en opvarmningsøvelse, hvor man laver øvelsen i lette kilo. Og så har vi nedkøling, og det er bare udstrækning af sådan hver kropsdel i cirka 30 sekunder per område. Ja, muskelgruppe. Ja. Og musklerne, de kan arbejde på 3 forskellige måder. De kan enten arbejde dynamisk, og så kan de arbejde sådan, altså koncentrerisk indunder dynamisk, hvor man bøjer musklen, og ekscentrisk, hvor man så strækker musklen. Og det så statiske øvelse, det er så, vi også kalder isometrisk, hvor vi ligesom holder den fast. For eksempel hvis vi, når vi presser stangen op i et bænkpres, og vi så lige holder den i strækte arme, så er vi i en isometrisk stilling. Til at starte med, der kigger vi på rygøvelser, og her der ser vi et lat pull-down, og der bruger man den brede rygmuskel, som udspringer fra torntrappene på de 6 nederste brysthvivler, og alle lændehvivler og bækkenkanten. Så går den ind under deltamuskel op ved skulderen og fæstner på overarmsbenets forside. Og den her øvelse, der anvender man altså primært den primære muskel, eller agonisten, det vil altså være den brede rygmuskel. Og synergisten, der hjælper til øvelsen, det vil være biceps, og antagonisten til rygmusklen, det vil så være deltamusklen, i og med at det er den, der ligesom trækker vores arme ned igen. Op igen. Og her der ser vi et chin-up, hvor man igen bruger den brede rygmuskel, og bicepsen også. Og her der ser vi et row, hvor man også anvender den brede rygmuskel og sin biceps igen. Og i og med, at jeg bevæger mig lidt fremad, så anvender jeg også de nederste dele, altså lænden, når jeg trækker mig tilbage. Og så har vi også lavet en analyse af bænkpres, hvor vi ligesom bruger den store brystmuskel, som der udspringer fra den øverste del af brystkassen, hvilket vil sige brystbenet og gravbenet og de sådan øverste 6 ribben. Og den store brystmuskel, den fæster så på den øverste del af overarmsbenet. Og hovedmusklen, vi bruger i den her øvelse, det er jo så vores bryst, og synergisten, det er vores triceps. Og når vi presser op, altså når vi presser stangen op, så er det sådan dynamisk koncentreret. Triceps, den bliver ligesom kortere, og når stangen den så er, altså kan man sige i ret stilling, når den er presset op, så er det sådan kortvarig statisk. Og når vi så kører stangen ned igen, så er den dynamisk ekscentrisk, fordi triceps den bliver længere. Og her ser vi så Charlotte udføre flyers, hvor vi også benytter brystmusklen. Så har vi også lavet en analyse af biceps curls. Biceps er todelt i sit udspring på skulderbladet, hvor den fæster med 2 sener på underarmen. Den ene fæste er på albuebenet, det andet på spolebenet. Biceps er en toledsmuskel. Den spiller nemlig over både skulderledet og albueledet. Dens hovedfunktion er at bøje albueledet, dog har den også andre vigtige funktioner, som at stabilisere ledet og føre armen frem og til siden. Hovedmuskel, det er så bicepsen.
Bicepsens synergist, det er den dybe armbøjer, da den hjælper til den hjælper kun til det nederste af bicepsen. Antagonisten, det er tricepsen, da det er den, der modvirker bicepsen. Når vi bøjer armen, er det en dynamisk koncentrisk bevægelse, altså bicepsen den bliver kortere, og når vi strækker armen, er det en dynamisk ekscentrisk bevægelse, da bicepsen bliver længere. Okay, tricep er i sit udspring tredel. Midterdelen af den udspringer fra skulderbladet lige under ledskålen, mens de to øvrige dele de udspringer fra bagsiden af overarmsbenet. Triceps hæfter sig på albubenets bagside, og triceps hovedfunktion det er egentlig at strække albuledet, hvor biceps gør det modsatte. Tricep, den øvelse vi har valgt at analysere, det er triceps pushdown, og det er en isolationsøvelse, hvor den primære muskel, eller agonisten, er triceps. I den her øvelse, så vil triceps igen gerne strække albuledet, og når vi strækker vores arm, så arbejder triceps koncentrisk, da albuledet strækkes, og musklen bliver kortere. Når vi så bøjer armen, arbejder triceps ekscentrisk, da albuledet nu strækkes, og vores muskel bliver længere. Antagonisten til denne øvelse er biceps, da den arbejder modsat triceps, fordi når triceps strækkes, bøjes biceps omvendt. Her ser vi øvelsen dips, og her trænes musklen triceps også.